Hej YouTube. I dag der vil jeg faktisk tror jeg vise nogle julegaver jeg har fået. Men ikke særlig mange. Jeg ved ikke om det er dårlig lyd. Det finder jeg lige ud bagefter. Men jeg kan lige finde nogle herovre. Ups. Sådan der. Okay, jeg tog kun en ting med. Først, der fik jeg den her Adidas trøje. Jeg ved ikke, hvad det er dårlig grafik, men den her. Og den kan stadig byttes. Godt, og så fik jeg 300 kroner, som jeg ikke lige kan vise jer. Men jeg fik også jeg fik noget af den her. Jeg fik nogle joggingbukser, nej. De er også meget fine, jeg fik dem i store på. Så det skal jeg lige finde noget andet. Så se. Det er bare noget, der var mere, så okay, så har jeg først et FC Barcelona her. Senge. Og så har jeg fået en til. Og så havde jeg fået en til. Så det er sådan noget andet, jeg tror. Den her vandt jeg et pakkelej. Lige prøve sådan på. Okay. Så prøver jeg lige at finde noget andet, og så kommer jeg tilbage. Lyseskål her. I er også pakkelej. Så den er meget fint der. Jeg har lige slået ud for den tid. Men jeg kan ikke finde flere ting, så jeg tror det var det. Det kan man ikke finde. Men ses.